Her har vi så vores Virspor anlæg. Og grund til at lige filme det i dag, det er at jeg havde en sensor, som var eller værelse, der var meget koldt. Og det var inde hos Merle. Og der er ikke nogen af de her navneangivninger hernede, som angiver, at det skulle være Merles værelse. Vi har stue, to, køkken, værelse. Det værelse ved, at det er Laurits. Så har vi entré. Så har vi stue. Ja, det er så stue 2. Den anden var stue 1. Og så har vi en, der hedder bad. Så bad og entré, det er samme sted. Så er simpelthen markeret forkert herude. Så jeg var i tvivl om, hvilken en af de to er det, som der rent faktisk ikke sender varme. Er det entréen, eller er det badet? Så to. Det jeg gør, det er, at jeg tager to den sensor inden fra Merles værelse. Nu viser den 24, fordi jeg har taget den herud. Og så vil jeg gerne vide, hvilken registrering har den her op på panelet. For så kan jeg jo så finde ud af, at hvis den har en registrering i et eller andet nummer, så kan jeg finde nummeret her, følge kablet, og så gå ned og så se, om en af dem er gået i stykker, enten de grønne, eller måske bare er heldig, at ventilen indeni har sat sig fast. Så for at starte fra starten, så tager jeg sensoren fra værelset, drejer den helt op på max, holder knappen nede og kigger på panelet. Og ser, om jeg kan se, hvilken en, der blinker. Jeg prøver lige igen. Drejer knappen helt op og holder den inde. Så skal den gerne vise. Ja, den blinker på nummer 4. Så det her sensor, hvor der er koldt, det er nummer 4. Så kigger jeg på nummer 4. Og nummer 4, jeg skal lige den her tilbage. Jeg kommer til at trykke forkert. Tilbage. Nummer 4, den sidder der, den går til den første af de her. Og selvom der står bad, så er det faktisk inde hos Merle, på Merles værelse. Så i det jeg så gjorde, og det kan jeg lige vise her, der er simpelthen bare skruer den her af. Man tager lige og drejer forsigtigt her, ligesom bare med fingerkræfter. Skruer. Og så kan man løfte den af. Hvis man tror, den her er i stykker, så kan man nok købe en ny. Men i det her tilfælde starter jeg selvfølgelig med lige at hive lidt op og ned i den her lille ventil med en papegøjetang, som jeg så ikke har lige her. Og så sætter den på igen. Og det viste sig at være nok. Og samtidig med, at jeg så fik gjort det, og fik varme ud til Merles værelse, så fandt jeg jo så også ud af, at badmarkeringen, det er rent faktisk Merles værelse. Og det er altså rart. Så det er hermed dokumenteret. Og den, der står entré på, det er rent faktisk entré. Så, og der har jeg også fundet ud af ved at tage den anden sensor fra entréen. Og så selvfølgelig dreje den helt op, holde den inde, og så se, om den blinker på nummer 7. Skal se, det var vist nummer 7, der blinker der. Ja, nummer 7 kan man se det. Sådan. Og så lige sæt den igen. Lige sæt den igen der. Sådan der, trykken. Og så nummer 7 går til. Skal vi se, nummer 7 der. Det er den her. Og den kan man jo bare lige tage af sådan. Det er nemt, det er bare at hive dem af. De her, man bare hive. Så har man taget dem af. Og så har man sat den på igen. Sådan der. Så kan man følge nummer 7. Gå ned til den her, som så er entréen. Så, og sådan kan man følge alle sine sensorer, hvordan de er registreret, ved at tage panelet af, og så se, hvor går de her kabler egentlig hen. Man behøver ikke tage panelet af, man kan bare se op her, i de her stik her, hvor de går op.
Men jeg synes, det var rart lige selv at lige se, hvordan så det ud herinde. Så det var det.